Velkommen til denne femte instruktionsvideo, hvor jeg vil vise, hvordan man linker til internettet og forbereder sig godt til sin undervisning på den måde. Det vi vil forsøge at gøre, det er, at vi vil forsøge at lave links til to forskellige steder på nettet. Jeg går op her og vælger tekst, og så kan jeg eventuelt hernede skrive, hvad det er, jeg vil linke til. For eksempel kunne jeg sige, at jeg vil linke til Danmarks Radio. Forsiden, og jeg kan vælge at sige et andet sted, jeg vil linke, det er til en musikvideo overraskelse. Sådan. Hvis vi starter med at tage den første Danmarks Radio, jeg bruger min vælg-pil her til at gøre elementet aktivt, og så går jeg ind og trykker på pilen over til højre og vælger link. Den står allerede som indledning på internetside, og her skal jeg altså skrive en internetadresse. I stedet for at selv at skrive den med fare for, at man laver fejl, så har jeg gjort det, at jeg på forhånd derhjemme har fundet linket, og det har jeg her ved at gå ind på Danmarks Radios hjemmeside. Jeg kan jo lige gå ind og klikke på her, så klikker jeg op på adresselinjen, så den er aktiv, trykker på Ctrl-C og kopierer den, og går tilbage til min smartboard-fil. Nu kan jeg så sige Ctrl-V eller indsæt, og så har jeg webadressen skrevet fuldstændig korrekt her, så der ingen fejl er, og det er en hjørneikon nede for neden, som vi vil se om lidt, og jeg trykker på OK. Sådan. Nu har jeg lavet et link til Danmarks Radios forside, og nu vil jeg lave en anden, nemlig til en musikvideo, som skal være en overraskelse, derfor står der ikke her, hvilken musikvideo det er. Jeg går ned igen, fordi jeg har min pil heroppe, så kan jeg trykke på det andet element, musikvideo. Jeg vælger pil her, og jeg vælger pil her, og går ned i link. Og så skal jeg igen have en adresse. Den har jeg også fundet. Det er nemlig denne her på YouTube med Lady Gaga. Og der går jeg ind, og jeg har allerede aktiveret den, og siger Ctrl-C, altså kopier. Så går jeg tilbage og siger Ctrl-V, indsæt, og så har jeg musikvideoen her. Jeg har hjørneikon, trykker på OK. Sådan. Nu har jeg lavet mine to links, så de er klar til, at jeg lige kan bruge dem, når jeg går til undervisning. Men jeg tjekker naturligvis lige, om de er rigtige, så hvis vi går ind og først og trykker her på ikonen til Danmarks Radio, så vil den åbne inde på Danmarks Radios forside. I kan se, at der åbner en ny fane, og jeg er inde på Danmarks Radios forside. På samme måde tjekker vi lige musikvideo-overraskelsen, og vi går nu ind på Lady Gaga og Judas. Så på den måde har vi altså en mulighed for at lave links ud til internettet. Det kan man naturligvis også gøre, hvis man vil linke fra et billede. Hvis jeg lige går ind i billedgalleriet for eksempel og tager en sandwich her, sådan, klikker udenfor igen, så den ikke er aktiv mere. Ja, jeg gør den aktiv og trykker på pilen og siger, jeg vil have et link, og så går jeg ind på nettet, og jeg går lige ind på Google, så jeg kan søge, og så søger jeg på sandwich. Jeg får så forskellige muligheder. Her er opskrifter på sandwich, og dem klikker jeg op i adresselinjen og kopierer. Så går jeg tilbage til mit Notebook 11-fil og siger indsæt, sådan, og siger OK. Og det betyder, at når jeg har en sandwich her og klikker på mit ikon, ja, så går jeg ind til en hjemmeside, hvor der er en masse opskrifter på sandwiches. Det er altså måden at linke til nettet på. God fornøjelse med det.